nogle dage siden, jeg har lavet en af dem her. Der er et par stykker, der har spurgt. Og nogle er måske stadig i ferie, nogle er måske på vej på arbejde, nogle er allerede på arbejde. De sidste par gange har jeg talt meget om en masse ting også. Jeg tror, at den her gang vil jeg prøve at bare gå direkte ind i meditationen. Og selv være med i første omgang, og så ellers bare prøve at guide igennem det. Hvis vi starter med et par dybe vejrtrækninger. Det plejer at virke for mig ind gennem næsen og ud gennem munden. Prøv at mærke sædet under dig, eller jorden under dig, hvor end du er henne. Mærk, hvordan med hver indånding trækker liv ind. Og med hver udånding giver du slip på alle de spændinger, du holder fast i. Det ironiske er, når vi giver slip, så er vi fri, og så har vi kraft til at kunne bruge vores energi og udtrykke den. Og når vi er låst, så kan det være rigtig svært at få adgang til nogen form for kraft, energi, styrke til at gøre noget som helst. Hvis det føles rart for dig, så kan du lukke øjnene. Jeg holder dem åbne, men jeg er med for sådan at guide lidt igennem det. Igen mærk sædet under dig. Og læg mærke til, hvad du kan høre omkring dig. Uden at dømme nogle af lydene, men bare lad dem være der. Mærk, hvordan der begynder at komme balance mere imellem dit hjerte, dine følelser, dine tanker, din krop, din sjæl. Og med sjæl mener jeg din livskraft, alt efter hvad man tror på. Det er egentlig bare en dybere følelse af at være i live. Og mærk, hvordan, selvom det kan virke modsat, at sætte sig ned og gøre det her. Hvordan det samler din energi, at du kan kanalisere den til at kæmpe for det, du tror på. Og stå op for retfærdighed. Når vi er ude af balance og holder fast i ting, så er det svært at være der for andre. Tænk på, at inde i din krop har du endnu flere celler, end der er mennesker på hele jorden. Så ved at skabe balance og samarbejde imellem dem, kærlighed, empati, omsorg, støtte. Tænk på, at du kan bruge alle de trillioner af celler, der arbejder sammen til at være der for andre. Hvis det hjælper dig især i en tid, hvor vi ikke ser solen så meget, så kan du forestille dig, at solen, enten du kan se den eller ej, skinner over dig, går ind igennem dit hoved og begynder at flyde nedad. Fylde din krop op langsomt. Helt ned i tæerne, fødderne, op igennem læggene,
knæene og lårene. Du kan mærke, at det giver slip på spænding og fylder op med liv, energi, som du kan bruge. Måske snurrer det lidt. Det er egentlig bare spænding, der giver slip. Og dine celler, der vibrerer og arbejder sammen. Fortsætter op igennem maven, lænden, op igennem brystet, ryggen. Lad os blive lidt ved hjertet, som for mange af os har været en form for choktilstand i et stykke tid. Når det er det, så kan det blive meget lukket og meget låst. Vi kan skamme os over at have det åbent. Andre lider, vi gerne vil være der for dem og stoppe den vold imod dem. Det gør vi faktisk bedst, selvom det virker omvendt, ved at åbne det så meget vi kan. Og det er også der, vi er mest beskyttet, selvom det virker omvendt og sårbart. Så lad os blive lidt ved hjertet og mærke. Prøv at lukke øjnene og mærke, hvis det ikke er lukket endnu, om det føles låst. Føles det som om, at det er en del af resten af din krop og din sjæl? Eller er det som om, det er blevet låst inde i sådan en choktilstand i et fængsel? Så prøv at se, om du kan sende noget kærlighed fra resten af kroppen, hvis der er mere løsnet op der. Så tager vi lige en dyb box breathing vejrtrækning, hvor vi holder den. Så ind 4 sekunder, holder 4 sekunder, ud 4 sekunder, holder 4 sekunder. Og den her gang sender vi al den energi ind i vores hjerte. Og en til. Igen. Jeg får lige et lille besøg her. Hej, men. Hej. Nå, hyggeligt. Hej. Jeg tror, der er mange dyr, der kan mærke meget mere af den tilstand, vi er i, når vi faktisk er i kontakt med os selv. Så vil de søge os og finde os. Der er nogen, der siger, at mange hunde er i en tilstand af pure love, altså ren kærlighed. Og det tror jeg, de kan mærke i mennesker også. Jeg kan i hvert fald mærke, at de gange, jeg oplever at der kommer flest hunde hen til mig, eller katte, eller andre dyr, det er, når jeg sidder og mediterer udenfor et sted. Jeg tror, de taler sammen. Jeg tror, de føler, at vi taler samme sprog så energimæssigt. De kan mærke en masse ting, som vi ikke nødvendigvis forstår, når de prøver at sige det til os. Jeg kan mærke, at mit hjerte i hvert fald er fyldt op nu. Og udvider sig. Så der sker smukke ting, når vi er i os selv. Og tør udtrykke os, som vi er. Og mærk, selvom det virker, som om der ikke er tid til det, så er det noget af den bedste tid, vi kan bruge. Det er på at gøre det her, fordi så kan vi være der meget mere for andre. For os selv. Kæmpe for det, vi tror på.
Lad os lige færdiggøre med solskin. Vi nåede op omkring til hjertet, brystet og ryggen. Så fik vi lidt hjælp fra vores firebenede ven. Det var meget hyggeligt. Tit kan der være lukket i hjertet, så er der også ofte lukket i halsen. Der hvor vores stemme kommer fra. Jeg tror det er vigtigt at udtrykke sig, når vi bruger vores stemme, i en blanding af hjertet og hovedet. Der er en grund til, at munden sidder, og halsen sidder lige mellem de to. Så lad os prøve at fokusere lidt der. Send noget af den gode energi, styrke og åbning, frihed, vi fik fyldt vores hjerte op med, op igennem halsen. Og mærk alle de ting, vi gerne ville have sagt, vi gerne vil udtrykke, men ikke har fået lov til. Ting, vi gerne vil udtrykke på vegne af andre, på vegne af os selv, som ikke passer ind i den verden, vi lever i lige nu. Og så mærk, at vi gør det alligevel. Vi gør det alligevel. For det er den stemme, der faktisk har kraft. Det er den, der udtrykker sig fuldstændig ufiltreret. Jeg kan mærke, at min hals åbner sig op nu. Jeg sender energi op fra hjertet. Så bliver det nemmere at kunne udtrykke sig. For mig er det at bruge min stemme, eller lave interviews, eller at optage videoer. Det er vigtigt at kunne have åbnet der. Hvis vi sender lidt energi ned i skuldrene. Vi mærker solen, der stadig flyder ind igennem toppen af hovedet, ned igennem kroppen, og nu fylder op hjertet, halsen, ud i skuldrene, ned igennem armene, ned i fingrene. Vi mærker det i fingerspidserne, måske kilder det lidt. Op igennem hænderne, håndledene, underarmene, overarmene. Og op igennem halsen igen. Mærk alle de spændinger, du har haft der. Lad dem åbne sig. Og det gør vi ved ikke at forsere dem, men ved bare at give slip. Og jeg tror også, det er det, vi kan udtrykke os bedst, når vi giver slip og bare lader hjertet tale. Og sige, hvad det gerne vil sige. Et af de smukkeste ting, jeg nogensinde har fået at vide, var en god ven, der fortalte mig, at når vi taler fra hjertet, så kan vi aldrig sige noget forkert. Det tror jeg er rigtigt. Så lad hjertet, halsen, resten af kroppen, din sjæl arbejde sammen i de udtryk. Og mærk, hvordan der måske også er nogle spændinger i kæben. Der er tit rigtig mange, der klemmer og spænder fast her. Det gør jeg selv rigtig meget. Det kan skære tænder eller sådan bide sammen, når man er stresset og presset. Og folk, der har kæmper med angst. Det har jeg selv gjort i årevis. Jeg har fundet en vej igennem det. Men der har det sat så meget i kæberne også, for al den spænding. Så hvis vi prøver at give lidt kærlighed der også, og løsne op. Og vores krop lytter til os hele tiden. Så selvom det kan virke for simpelt at bare sige, give slip og løsne op, så virker det faktisk. Vores underbevidsthed lytter til os. Og især når vi får åbnet nogle af de steder, hvor der virkelig kan være låst, men der er samtidig rigtig meget energi, så kan vi bruge den energi fra hjertet, der nu er blevet åbnet, og halsen. Hvis det stadig føles svært at gøre det i kæben, så forestiller energien og den solskin, du har fået ind igennem hovedet, ned igennem kroppen, som har åbnet hjertet og halsen, og sender det op i kæben og løsner det hele. Måske mærker du sådan en snoren igen. Jeg kan i hvert fald mærke, at det åbner sig op. Op igennem kinderne, næsen, op i øjnene. Det er meget i kæben, op
bag ved øjnene kan der være rigtig meget spænding også. Så hvis du prøver at løsne der, giv dine øjne fri et øjeblik. Mærk din øjenbryn, og imellem dem, hvordan det løsner sig og giver slip. De spændinger, du måske har i panden. Prøv at lægge mærke til, om du, ligesom jeg gør ofte, automatisk sådan rynker mellem brynene eller panden og skaber spændinger der. Og så giv slip på det bare for et øjeblik. Mærk, hvordan tændingerne, baghovedet, toppen af hovedet bliver fyldt op af al den solskin, energi og kærlighed, du har fået sendt op igennem kroppen, op igennem hjertet, halsen, hvor der er åben nu, kæben, hvor der er åben, og så hele vejen op igen. Så nu er det nærmest som om, at den solskin, der er flydet ind fra toppen af hovedet, er flydet ned igennem kroppen, ned igennem tæerne, op igennem fødderne, benene, maven, ryggen, brystet, halsen, armene, op i kæben, hovedet, panden, til et punkt, hvor det nu flyder over. Og uden for dig selv. Så du nærmest er sådan en kop af solskin, som bare flyder over. Og mærk, hvordan når det flyder over i dig, så vil det flyde ud i dine omgivelser. Så kan du give alt det til andre omkring dig. Får vi måske et lille besøg igen. Der er i hvert fald en på vej herhen. Nu vil vi se, om den får lov. Nej. En lille hundevalp. Prøv at lægge mærke til, hvis du kan holde fast i den her tilstand, du er i lige nu. Måske skal der mange gange til, for at det bliver løsnet mere op. Men det vigtigste er ikke at dømme dig selv, men bare møde op. Jeg ved, der er mange, der holder sig fra at meditere, fordi man tænker på et bestemt outcome, eller noget, der skal ske ud af det, eller man skal have det bedre. Og det vigtigste er faktisk bare at gøre det, og møde op, og ikke dømme noget. Det er simpelthen et øjeblik, hvor du er fri, og hvor du ikke dømmer dig selv. Der er ikke nogen, der dømmer dig. Du er bare til stede i, hvem du er. Og sjovt nok, ironisk nok, ved det så, hvad er det, der faktisk løsner det op. For mig, der oplevede jeg, at jeg havde angst i flere år, som var meget voldsomt hver dag. At der havde jeg et kæmpe, kæmpe lag af angst for angsten ovenpå. Og når jeg accepterede det, for det kunne jeg finde kontrol over. Og sagde, nu må det gerne komme. Det må gerne være her. Jeg må gerne være ked af det. Jeg må gerne være fastlåst. Jeg må gerne være frustreret. Jeg må gerne være bange. Jeg må gerne være alle de her ting. Så sker der faktisk ofte det, at det så vil løsne sig og blive mindre. Måske skal der mange gange til. Mærk i hvert fald, hvis du kan være i den her tilstand lige nu, så hold fast i det så meget af dagen du kan. Det er derfor, jeg godt kan lide at gøre det om morgenen, fordi sådan som vi starter dagen, er ofte også sådan, den fortsætter. Fordi hele vores dopaminsystem og vores neurologiske baner vil ofte søge tilbage til det, vi startede med. Så alle de ting, du gerne vil gøre og være i resten af dagen, det vil jeg foreslå, hvis du kan gøre det om morgenen. Det er meget nemmere at læne sig tilbage i noget, du allerede har været i, end at skulle finde det i modsætning til den tilstand, du er i. For noget, vi alle sammen, os der har gjort det her til morgen, ved, okay, den her følelse kender jeg, den kan jeg læne mig ind i igen senere, når jeg har brug for at være til stede. Når jeg har brug for at udtrykke mig. Når jeg har brug for at stå op for andre. Gøre, hvad jeg tror på. Så kan man læne sig ind i den følelse af tilstedeværelse og nærvær. Kærlighed, balance.
vi bliver ved den følelse, så prøv at mærke, hvordan, hvis du er inden for et rum, hvordan den solskin, der har fyldt din krop op nu, som flyder over dig, at den begynder at fylde hele rummet op. Bare forestil dig det. Det flyder ind igennem dig, det fylder hele rummet op. Det fortsætter igennem vægge og mure, indtil hele bygningen, du er i, er fyldt op. Og hele det område, du er i, stille og roligt, bliver fyldt op af det flydende solskin. Du sender det ud til alle mennesker, der er i nærheden af dig, alle levende væsener. Fortsæt. Der er ikke nogen begrænsninger på det her. Der er ikke nogen regler. Så vi kan lige så godt fylde hele den by, vi er i, op. Tænk på, hvor mange, der har brug for det. Du kan være det for dem. Og tænk på, hvor meget kærlighed du får i dig selv, når du fokuserer på at give det til andre. Fylder hele den by, vi er i, op. Hele det spreder sig til byerne omkring det. Landet omkring det, til hele verden. Og mærk, hvor meget kraft og styrke, kærlighed du faktisk har i dig, når du virkelig giver dig selv lov til at være, hvem du virkelig er. Hvem du altid har været. Det er derfor, der er mange, der taler om den her følelse som at komme hjem igen, eller finde hjem i sig selv. Det er fordi, det er, hvem vi i virkeligheden er, og altid har været. Vi har bare glemt det. Nogle af os. I en periode. Tænk en verden, vi kan skabe sammen, når vi er i det her sted. Der er ikke noget behov for at tage noget fra andre, eller gøre skade på andre, eller lyve og manipulere og bedrage. Man bare kan være præcis, som man er. Den første, der skal acceptere det, det er dig selv. Så mærk, at du godt må være lige, hvem du er. I alle dets udtryk. Du er hele havet, som du kan høre her foran mig, i en dråbe. Du er alle, der sidder på noget sand. Du er hele stranden i et sandkorn. Du er alle træerne, hele skoven i et træ. Du er alle stjernerne, planeterne omkring dig i en lille sammenblanding af noget stjernestøv. Eller alle blomsterne i en blomst. Alle levende væsener på jorden i et udtryk. Så mærk, når vi kan mødes der, så er vi fuldstændig fælles af den samme livskraft. Og derfra så bliver individualitet faktisk smukt, for det bliver bare forskellige udtryk af den samme livskraft, den samme kærlighed. Lige nu der lever mange omvendt. At har svært ved at finde den dybe fornemmelse, så det man tager udgangspunkt i, det er ens egen ydre individuelle identitet. Og så prøver man at bruge den ydre individuelle identitet til at finde fællesskaber. Men det virker ikke så godt. Det er meget mere effektivt, hvis vi gør det omvendt. At vi finder fællesskabet inden i os selv. Dyb forbindelse med alle og alt omkring os. Og så fra det sted udtrykker os i hver vores udtryk. Det er derfor alle det musik, alle de film, alle de ting, vi godt kan lide, ofte giver os den samme følelse på forskellige måder. For det bliver egentlig bare metaforer for de samme grundkerne ting, som er kærlighed, mod, ærlighed, omsorg, styrke, ja, udtryk af den fælles livskraft. Så nu
hvor vi har fyldt os selv op med solskin og skabt balance og frihed og lidt mere plads til vores celler at bevæge sig på, så vi kan bruge al den energi og kanalisere den ind i det, vi gerne vil gøre. Til at sætte grænser for dem, som har mistet sig selv og glemt, hvem de er, og til at give kærlighed til dem, til alle og til dem, vi gerne vil være der for. Det starter med os selv. Lad os tage et par sidste gode vejrtrækninger, og så prøve at se, om vi kan blive i den energi så meget af i dag som overhovedet muligt. Og når der dukker følelser op, så lad dem være der. Hvis der dukker vrede op, lad det være der. Mærk det. Udtryk det. Lad det blive der. Og lad det gå igennem kroppen. Det er når vi fastlåser det, at det bliver siddende. Hvis der er fortvivlelse, hvis der er sorg, hvis der er ensomhed, hvis der er glæde, hvis der er ro, frihed. Alle de følelser, der dukker op, lad dem være der, alle sammen. Det vigtigste er, at du sætter energien fri til at kunne flyde rundt. Så kan du vælge den bedre og kanalisere den bedre ind i det, du gerne vil bruge den til. Så lad os virkelig blive i den her tilstand. Det er virkelig at lade den blive bevaret i de vejrtrækninger, vi tager nu. Husk, at vi altid kan finde solen i vores fantasi. Den er altid med os. Vi kan altid finde naturen og havet og alt liv omkring os. Vi skal bare finde det her sted. Så tager vi på sidste vejrtrækninger. Så igen 4 ind. Holder, så gør jeg sådan her. 4 ud. Tæller til 4. Og holder igen 4. Lad os tage et par stykker af dem. Tak for, at du er så med. I er så med. Mærk den kærlighed, du giver til dig selv. Hvor meget du kan give til andre, når du er lige her. Hjemme i dig selv. Tak. Tak dig selv for at tage den tid til at gøre det.